Det folk, der vandrer i mørket, skal se et stort lys. Og lyset skinner for dem, der bor i mørkets land. Sådan skriver profeten Esajas i den gammeltestamentlige læsning til juleaften. Juletiden er den tid på året, hvor dagene er kortest. Dermed er det også den tid, hvor det hele vender. Desværre er det ikke kun et spørgsmål om jordens rotation og rejse rundt om solen, at dagene er korte. Nej. Det er også en sociologisk udfordring. Det er den tid på året, hvor flest mennesker føler sig ensomme og deprimerede. Det er en tid, der er bredt af druk og narkomisbrug. Det er en selvmordshøj tid. Det er en sæson, hvor de hjemløse er mere udsatte end resten af året. Denne jul er endda særligt præget af de mange, mange flygtninge, som er kommet til vores land. Og nu er hvileløse og rodløse, og bare higer efter en lille smule lys. Det folk, der vandrer i mørket, skal se et stort lys. Jesus er verdens lys. Vi er Jesu lys. Hvad sker der i et rum, som er helt mørkt, når man tænder for lyset? Mørket forsvinder. Der er ingen konkurrence. Mørket har ingen chance imod lyset. Der er masser af mørke i verden. Der er smerte, død, uretfærdighed, synd, misbrug, udnyttelse, krig, skilsmisse, nabostridighed og ensomhed osv. Jesus kom ind i verden for at lyse op i alt det her mørke, for at bringe mørket til en afslutning. Kære kirke, I kender Jesus. I ved, hvordan han har lyst op i mørket i jeres eget liv. I kender nåden, tilgivelsen, kærligheden og accepten fra jer selv. I har erfaret det. I 2016, der har Jesu lys skinnet på mange forskellige måder. Det har skinnet fra de kristne indbyrdes kærlighed. Det har lyst op i naborelationer og på arbejdspladsen, hvor de kristne har været til stede. Det har skinnet klart, når vi har lyttet til bibelsk forkyndelse og undervisning til møder, gudstjenester, børnekirke osv. Kære kirke, i 2017, der vil vi fortsat være Guds lys i verden. Vi skal ikke overveje, om vi vil være det eller ej, hvis verden består. Det vi skal overveje, det er, hvad vi stiller op med det faktum, at vi er lys. Sætter vi lyset i stagen, sådan som Jesus opfordrer os til, så vi kan skinne klart i den verden, vi er sat i? Eller sætter vi det under skæppen, så ingen kan se det? Selvfølgelig vælger vi stagen. Det er det, han kalder os til, og det er det, han udruster os til. Vi ønsker at lade Guds lys skinne, så vi altid kan se ham og ære ham. Vi vil lade det skinne, så vi kan lyse op i hinandens liv. Og vi vil lade Jesus lyse for os og igennem os, så vi kan føre endnu flere ind i en livsforvandlende relation til ham. Vi har lyset, som er kommet ind i verden. Det er lys, som kan skinne op i ensomheden, misbrugstrangen, fattigdommen, rodløsheden. Vi har lyset. Lad os dele det med verden omkring os. Glædelig advent, glædelig jul og et rigtigt godt og glædeligt nytår.